Legionella er en vandbakterie, som er naturligt i det kolde vand. Når det så får de gode vækstbetingelser og blandt andet bliver varmet op, kan det formere sig. Og når det så kommer med ud af det varme vand, så kan man få legionærsyge. Lige efter nytår, da vi starter arbejde igen, så bliver vi kontaktet af en ejendomsbesidder, og at der er mistanke om legionella i det varme vand i en af hans ejendomme. I Kryer, der er vi eksperter inden for alt med vand, og vi laver blandt andet rørrens og kolonisebeskyttelse og afsyring. Og ikke desto mindre, så behandling af legionella og andre bakterier i vandet. Jeg har fået en kontaktperson på Kryer, og han er frisk. Vi aftaler, at han kommer derned næste morgen med nogle materialer, vi skal bygge ind i forbindelse med at kunne sætte sådan en kloranlæg på, kan man sige. Ikke? Når vi kommer ud, så laver vi en gennemgang af varmecentralen og prøver at finde på den bedste løsning. Det kan blandt andet være vores backterminal-anlæg, som spalter salt og laver det om til SA-vand. Det, du ser så ud, det varme vand. Og det er så med til at fjerne legionella og bakterier fra systemet. Men nogle gange har vi også brug for en her og nu løsning, og der har vi netop mulighed for at levere filtre fra Tandro, som er med til at tilbageholde bakterier fra vand. Jeg vurderer processen til at være utrolig hurtigt fra det øjeblik, vi får opkaldet, til det øjeblik, at vi har sat anlægget i gang og fundet løsning og sat anlægget i gang. Der er gået mindre end 24 timer, så det synes jeg er meget hurtigt. De har forstand på det, og de reagerer hurtigt. Jeg har ikke spekuleret over, hvordan det har været. Det gik jo så stærkt, så jeg synes egentlig bare, at vi fik at vide, hvor ventilerne skulle ind, og hvad for nogle størrelser det skulle være. Der var ikke nogen slinger i valsen. Det var fint.